Kære forældre, så er der gået godt og vel en uge med lukkede skoler, og nu har vi også fået beskeden om, at der er lukket helt frem til og med påske. Karina, vend lige lidt med det Skype-møde, jeg lige ved at sige noget. For alle parter, der er det en noget ganske anderledes. Far, skal du hjælpe mig med matematikken? Ja, jeg kan heller ikke huske, hvad jeg vil udelukke ind. Nej, lige om lidt, Ida, så skal jeg nok lige være der lige ved at... Jamen, jeg har brug for hjælp nu. Jamen, du må lige vente lidt. Som sagt, så er der nok en helt anden hverdag for alle parter. Nogle af jer, I er stadigvæk på arbejde, og nogle I arbejder hjemmefra, og samtidig så skal I forholde jer til fjernundervisning og skolearbejde. Far, for... ja, vi skal spille bordtennis. Ikke lige nu, Johannes. Jo, nu. Om 10 minutter cirka, så er jeg klar. Jamen, ok. Ok. Ej. Spøj til side, den her lille gimmick, det var egentlig bare lige for at understrege, at jeg udmærket godt er klar over, hvad det er, I sidder i hverdagen derhjemme, i mange af jeres familier. Det kan være svært at få enderne til at nå sammen med hjemmearbejde og skolearbejde og alle de spekulationer, man kan gå og have omkring det her. Jeg sender om kort tid en kort skrivelse ud til jer forældre, lige med lidt informationer, blandt andet om, hvad det er, vi har lært her i den første tid, og hvad vi vil forsøge at gøre bedre endnu. Men allerede nu kan jeg sige til jer, at noget af det, vi har hørt, det er rigtig meget ros for, at lærerne de har været gode til at dosere mængden af skolearbejde, sådan så at det nogenlunde matcher en hverdag, som I kan få til at hænge sammen. Men det er selvfølgelig også noget af det, vi stadigvæk øver os rigtig meget på. Så mange positive tilbagemeldinger fra jer. Dem, der har haft lidt mere kritiske vinkler på tingene, I har måske mere udtrykt et ønske for, at vi får samlet lidt kommunikation, og for at samle nogle af de ting, som ungerne de skal arbejde med i løbet af ugen. Og derfor så vil vi også tilstræbe fremadrettet, sandsynligvis først fra næste uge, at der bliver en ugeplan lavet, som kommer til at ligge tilgængelig inde på Aula til jer forældre, og selvfølgelig også til eleverne. Dernæst så vil vi prøve at tilstræbe, at alle de beskeder, der skal gives til eleverne omkring dagens undervisning, dagens opgaver, de bliver givet hver dag inden klokken 9. Det regner vi med, at vi sætter i værk allerede her fra torsdag morgen. Bortset fra det, så kan man sige, at hele situationen er sådan lidt usikker. Vi forsøger virkelig at skabe en balancegang imellem, hvad vi kan forvente er realistiske i forhold til elevernes læring og vedligeholdelse af de færdigheder, de nu har, og så den virkelighed, de er i. Jeg lover, at jeg skal nok sige, når der kommer nogle nye meldinger, som har betydning for jer som forældre, ellers så håber jeg simpelthen, at I får tid til lidt nærvær og samvær, trods de dystre omstændigheder. Så vil vi i hvert fald gøre, hvad vi kan fra skolens side, for at der er nogenlunde harmoni i tingene. Vi krydser fingre for, at vi på et tidspunkt inden alt for længe kan få en nogenlunde normal hverdag på skolerne. Vi savner i hvert fald at have liv rundt omkring på de tre skoler. Kan I passe godt på hinanden alle sammen? Hej.